Nu vil jeg lige vise helt kort, hvordan man laver skilte her hos Læsetryk. Det foregår på sådan en flatbed printer, hvor man lægger en plade op. Vi har en masse forskellige medier. 3, 5, 10 mm PVC. Her er der tale om en Elo sandwichplade, som er meget velegnet til udendørsbrug. Vi samler en hel masse forskellige opgaver i løbet af dagen. Så har vi noget software, der lægger et puslespil, så vi bruger så få plader som muligt. Så det er det, man kan se her, der ligger en masse forskellige skilte på en stor plade. Så printeren her, det er en inkjet printer, som hærder farven med UV-lys. Så den påfører i princippet op til 8 farver, så blander alle andre farver med. Og så printer den sådan et stort skilt her. Bagefter så skal skiltet skæres ud, og det foregår over på et skærebord. Jeg kan vise jer lige om et øjeblik. Så efter vi har printet en stor plade med en masse forskellige elementer på, så kommer den over i skærebordet her. Pladen er udstyret med de her små sorte mærker, som er skæremærker, der fortæller skærebordet præcis, hvor pladen den ligger. Vi har en stregkode nede i hjørnet, der fortæller den præcis, hvad det er for et print, der er på den her plade. Og de oplysninger bruger den så til at skære skiltene, der ligger på pladen ud. Så i det her tilfælde har vi en blanding af nogle konturskårne bogstaver og et stort ejendomsmæglerskilt til at lægge. Så vi optimerer på pladearealet for at have så lidt mediespil som muligt. Så inde i skærebordet her, der sidder der forskellige værktøjer, så den kan dels så kan den fræse, som den gør her. Det er noget, vi gør, når det er en forholdsvis tyk plade. Ellers så kan den også have en kniv, den skærer med, eller den kan have en bukkelstreg, så hvis vi skal lave en prøve på en emballage. Så vi kan med den samme skærebord lave en hel masse forskellige produkter. Men i det her tilfælde er det skilte, vi er i gang med at skære ud.